Her er Jensen. Jensen spiser en banan. Undskyld, herre. Du tabte altså noget. Nej, jeg smed den bananskrald med vilje, og jeg gider ikke at samle den op igen. Ej, hvor er du uhøflig. Squat up, man. Monkey face. Her er Jensen. Jensen ryger en cigaret. Hey du, vidste du godt, der står et askebær lige der? Som om, at jeg gider at bruge det. Jeg gør bare, hvad der passer mig. Her er Jensen. Jensen spiser en dejlig burger i parken. Men hov, hvad var det, Jensen? Hov, hov, unge mand. Du glemte da vist en burgeremballage over ved den bænk. Den burgeremballage ved bænken der. Den er da ikke mit problem. Susanne! Er det virkelig dig? Dig har jeg jo været forelsket i siden anden klasse. Ja, yeah. Men jeg kan jo ikke bare forelske mig i folk, der smider skrald alle vegne. Æve for en ærgerlig situation. Men jeg har jo selv bragt mig i den dumme situation. Men det kunne nok være, at Jensen fik noget at tænke over. Og i dag er Jensen en meget gladere og meget høfligere mand.